her på at tage lidt over, du samba, der er der normalt samba-koncerter, når der er karneval her i Rio. Men lige nu så har argentinerne indtaget det her område, man anslår omkring 120.000. Men lad os begynde at tale om den her finale. Det er jo på mange måder er det jo en drømmefinale. Der er mange, der har sagt, Tyskland vinder, Argentina vinder, og så selvfølgelig også en helt vinder, sagt Brasilien. Men vi har to af de hold, som har været fra Europa. Altså de følelser, der er den der nede i forhold til så mange andre, det er ubeskriveligt. Og de ved også godt, hvor stor en ting det er. De bliver jo dødeliggjort. Det viser tyskerne selvfølgelig også. Så de vil kæmpe med livet. Altså det bliver enormt svært, og det bliver enormt fedt. Men der er også en indbygget aggressivitet i Argentina, som vil komme til syne der. Ja, det er der slet tvivl om. Deres måde. Kunne give os noget, selvom vi kigger på statistikken over hele VM-turneringen, så er det faktisk